tænkt os at spille Epic Boss Fight 2. Lad os komme i gang. Som I kan se, starter vi med første boss, og vi har trods Little Creeper 1, at du ikke kommet rigtig langt. Nej, jeg er først i gang nu med... Men var du ikke kommet rigtig langt på et game? På et af dine games? Jo, jeg kom rigtig langt. Hvad hed det? Hvad for en boss? Hvordan så den boss ud? Jeg tror, hvis det var sådan en... Jeg kan faktisk ikke helt huske det. Men jeg synes faktisk, at I skal prøve at spille Epic Boss Fighter 1. Det er også sjovt, fordi jeg har klaret spil, og jeg synes faktisk, det er rigtig sjovt. Og det ligger inde på Kisi. Jo, det gør. Ja. Det ligger på Kisi, og jeg synes rigtig, I skulle spille det. Og Little Creeper 1. Har du noget, du gerne vil sige om Boss Fighter 2? Ja, det er et rigtig sjovt spil, og jeg synes helt klart, at I skal spille det, fordi det og Little Creeper 1. Hvis du prøver at trykke på venstre museknap, så vil jeg gerne fortælle jer, at du kan simpelthen bruge dit skjold. Du kan simpelthen bruge skjold på ham her. Også, du kan simpelthen bruge skjold. Du kan ikke kun bruge fireball eller det. Det er også godt at have et skjoldknap. Det er også godt at have et skjoldfyr. Hvad er den her, Jonas? Hvad? Hvad var den der? Venstre. Okay, ja. Som I kan se, blev jeg lidt skudt ned. Og hvad med Little Creeper 2? Hvordan går det for dig? Det går rigtig godt. Jeg er i gang med den tredje boss, og jeg har ikke mistet et liv. Se, lad så. Det går rigtig godt. Jeg er også i gang med tredje boss. Ja, og det er simpelthen... Og det er en edderkopboss. Ja, den er jeg faktisk... kunne ikke komme til den, fordi at jeg simpelthen ikke gik... Fordi jeg er lige YouTuber lidt, og det går ikke særlig godt for mig, når jeg er YouTuber, så ja. Jeg er lidt bagud end de andre. Men hvordan går det for dig, Little Creeper 1? Det går rigtig godt, bortset fra, at jeg næsten lige starter forfra med bossen, fordi han åd nogle fluer, så nu har han fuld liv igen. Ja, så man skal have tredje boss, som I kunne høre, så har hver boss en speciel ability, som for eksempel den boss, jeg vil nu. Han kan simpelthen skyde ud af sin af. Der kommer bumser. Og der kommer bumser, de skader også rigtig meget. Men ved tredje boss, så vil jeg faktisk sige, at man altid skal sigte efter hans... Ja, de fluer, der kommer op på skærmen til venstre og højre. Som I kan se, så går det rigtig dårligt for mig lige nu. Jeg tror, hvis jeg kom til tredje boss. Men som jeg synes, så vil jeg sige, at I skulle prøve at spille noget, der hedder Swords and Souls. Har jeg ret? Inde på PC? Jepper. Det er rigtig sjovt. Og mig og Little Creeper 1, vi har spillet det før. Og nu kan I se, at jeg er så tredje boss. Og der dræbte jeg lige hans fluer, så nu kan han ikke heal. Som de andre ikke gjorde. Og jeg er lidt... Det prøver jeg også at gøre. Jeg dræbte en. Jeg har dræbt begge to. Jeg dræber hele tiden begge to, fordi jeg fandt ud af, at første gang jeg spillede spillet. Der fik han en flue, så jeg tabte med ham. Og jeg spillede ikke spillet lige siden, fordi jeg blev rigtig sur. Faktisk så spurgte jeg faktisk i sidste gang. Og jeg har faktisk spillet det rigtig meget der. Fordi vi lagde det. Okay, som I kan se, fik jeg lige en kop coffee. Og det var faktisk rigtig godt, fordi den lige åbner med min rate of fire. Skud. Så okay, jeg går lige på at tjene noget money, som I kan se. Jeg skal double kill og det hele. Det tager 100, og som I kan se, så skal vi lige... Så jeg vil nok sige til jer, at I skal købe en blue glove. Den giver mere, den får jer til at angribe mere. Og det vil jeg også sige til Little Creeper 3, og Little Creeper 1 ved det allerede godt, for jeg var rigtig OP i første game. Yes. Har jeg ret, Little Creeper 1? Jepper. Og I ved godt, at kanalen hedder 20 Little Creepers, men navnet er simpelthen lavet til 3 Little Creepers, på grund af, at det passer bedre til 3 personer. Og I skulle også gå op på Little Creepers 3 kanal, for der kommer til at hedde 3 Little Skeletons. Så er Little Skeleton 2. Little Creeper 1 er Little Creeper 1, men er Little Skeleton 1, og Little Creeper 3 er Little Skeleton 3. Yes. Fordi det passer bedre med vores nummer, og så behøver vi ikke at gå mere i bøvl med det. Og så har I men også gå, og hvis jeg også gerne vil til Minecraft, som vi ikke spiller lige nu, så vil jeg anbefale Nora.tv. Det er en rigtig god kanal, og den vil så... Og jeg vil også gerne sætte hendes navn ned i beskrivelsen, hvis I gerne vil se den. Eller hvis I gerne vil noget. Det er bare nu kan I se, at jeg kommer... Nej, Nora.tv, Little Creeper 3. Du lavede en fejl der. Og som I kan se, kom jeg lige til boss 4.
Og når man biler boss, når man kæmper mod boss 4, så kommer man nemlig til at starte med en anden boss. Ej. Og det er rigtig godt for mig, fordi at nu er jeg lige så bagud, som jeg var før. Og en dejlig Creeper 3, hvor langt er du kommet? Jeg er nået til anden boss lige nu. Og lille Creeper 4? Nej, lille Creeper 1? Ja. Jeg døde ved tredje boss. Jeg kom til boss 4, og det var rigtig godt for mig. Men ikke godt for de andre, fordi nu er de bagud, og jeg har lige købt det. Som I kan se, købte jeg lige en cut machine. Og de er rigtig gode på grund af, de kan angribe for dig. Nej, så fast spiller vi jo. Og som I kan høre, så var lille Creeper 3, så sad lille Creeper 3 fast i spilvæv. Og det er ikke virkelig godt. Og nu kan I se, at jeg starter med anden boss, og nu er jeg rigtig gerne tæt på grund af en cut machine. Det hjælper mig lidt med at skade. Så ja. Hvad er det nu en cut machine gør? Den kører lille Creeper 1. Hvis du ikke kan huske det, så fortæller jeg det nu. Den kører rundt om dig selv og dræber bossen for den. Det er også den, jeg har købt. Jeg købte den for 900 money, for den synes jeg. Og jeg vil rigtig sige til lille Creeper 3, at han skal købe den. Ja, hvad koster den? Den koster 900 money. Og den skulle du nok have råd til nu. Og som I kunne se, døde jeg lige der, fordi det ikke gik særlig godt for mig. Som I kan se, fik jeg lidt for meget money. Det er rigtig godt, fordi jeg sparer nemlig op til non-derby suits. Yes. Og så er jeg mangler lige 6. Jeg har taget 100 money. Jeg tager bare 100 til. Det kan godt være, I mener, at det tager noget andet, men jeg tager bare 100 til. Og hvis I ikke synes, at non-derby suit er god, så kan jeg lige så godt fortælle, at den har et laserangreb. Og det er rigtig godt. Har jeg ret, lille Creeper 1? Jepper. Men så kommer der også en steampunk suit, og den kan lave hvad, lille Creeper 1? Jeg kan faktisk ikke helt huske det. Den kan lave raketstorm. Og det er virkelig kraftfuldt, for den dræber rigtig hurtigt. Og nu er jeg nødt til at dræbe de små fluer, fordi ellers så kunne I godt, som I hørte fra Little Creeper 1 og Little Creeper 2 lidt før i videoen. Little Creeper 1 og Little Creeper 3 videoer, jeg har lavet lidt fejl der, og nu er mit game pause af en eller anden grund på grund af Minecraft og reklame. Men jeg synes virkelig, I skal se Minecraft, og nu kan I se, at jeg er i gang med at kæmpe mod fjerde boss. Og hvis jeg vinder over ham, så kommer jeg nemlig til en, som er rigtig svært at handle om skjold. Som handler nemlig om at bruge skjold. Fordi de bruger skjold. Og jeg så simpelthen lige en robot, som jeg aldrig har set før. Det er simpelthen en halvrobot. Det er store robotleder. Okay, som jeg lige hører. Nu køber jeg simpelthen totally non-derby suits. For den er rigtig god. Og nu sælger jeg lige min chili suit. Og nu er den nøgen. Men kan I så se her? Nu har jeg non-derby suit. Ser jeg sej ud, eller ser jeg derby ud? Det er jeres valg. Og som I kan se, har jeg lige wrecked den boss. Og det er rigtig godt, så jeg synes også, Little Creeper 1, du skulle nok købe den, når du får råd. Hvad koster den? 2.700 kroner. For Little Creeper 3 har lige spurgt om, hvad den koster. Så I er nok bedst at spare op til den, hvis I ikke kan komme særlig langt. Jeg skal købe den anden. Og Little Creeper 1 spørger, du trykker på shop Little Creeper 1, og du skulle nok også prøve at sælge dine items. Ja, så vi kan se, så... Bum! Du er på en forkert, du er på droids, du skal derover. Little Creeper 1. Men du kan ikke købe den, for du ikke er kommet til boss 4. Der skal man være kommet inden. Nej. Du skal beat boss 3. Ellers kan du ikke få den. Har jeg ret, Little Creeper 4? Jeg dræbte lige boss 4. Gjorde du? Ja. Og se, Little Creeper 1 har en rigtig master til det her spil. Har jeg ret? Jepper. Han er også gamer i det. Faktisk ikke. Han fandt først ud af, at det fandtes, da jeg sagde det til ham. Så Little Creeper 3, lad være med at sige, at han gamer meget. Han gamer det meget. For ellers så bliver du smidt ud af vores kanal. Har jeg ret, Little Creeper? Jamen, jeg Måske. laver en kanal, så... Men jeg vil nok sige, at jeg vil købe noget panser, fordi så har jeg 6 mere liv. Men måske går I for særlig meget liv, men det gør jeg rigtig meget, for jeg gider nemlig ikke dø særlig hurtigt. Så som man se, så lægger jeg lige anden boss igen. Det er lækker. Okay, vi er lige på play med. Så er vi lige på reset. Så, og Little Creeper 3, det er godt, han ikke lige kunne filme det. No. Så vi kunne se, så havde jeg ikke lige set efter, og så kom der simpelthen lige flies, så ja, det gik ikke særlig godt for mig. Men, som I gerne vil høre,
Så er jeg lige kommet til boss 4. Og nu vil jeg gerne bruge min laser, fordi det er rigtig godt at bruge den. Lille Creeper 2. Laser. Lille Men Creeper 2. så dræbte jeg ham næsten, så har jeg næsten dræbt boss 4. Og men en Lille Creeper 3, nej, Lille Creeper 1 mener jeg. Hvad er din bedste suit? Det er totally not nady suit. Non-derby. Ja. Og som I kan se, at vi kommer til sådan en boss med et skjold. Kan vi holde øje med Marie i hånden, fordi hvis de eksploderer tæt på ham, så vil hans skjold gå ud, og så kan vi få plukket ham ned. Så skal han plukkes. Nu skal han bare plukkes løs. Som I kan se, så bruger jeg mit laserangreb, for det er rigtig godt, og som I kan se, så bruger jeg bobler, det er rigtig lort for mig. Fordi det er rigtig irriterende. Så er jeg lige, hvor langt jeg var. Noget til Jonas. Boss 5. Så kom jeg lige frem. Vi blev 3 skudt. Og boss. Eller boss 5, han har brug for Lille Creeper 3, han har problemer. Så er vi nødt til vi kommer tilbage med ham lige om lidt. Fordi, og det er også okay, fordi han har ingenting. Og han bliver nok lidt bagud alt sammen. Men bare rolig. Der sker ingenting, men han bare lige bliver lidt bagud. Yes. Har jeg ret? Jo. Fordi det er lidt bagud. Og jeg synes lige Lille Creeper 3 skulle nok lige droppe og flytte med musen, indtil jeg lige klar. Og alle sammen, nu skal jeg nok lige ind på shop, fordi jeg skal lige se, om den nye drone, der kan købe. Okay, men hvis som i, den bliver for 20 minutter. Har jeg ret, Lille Creeper 1? Yes. Eller om du er Lille Creeper 3 svarer lige på Lille Creeper 1 spørgsmål. Lille Creeper 1, er du her? Ja. Den bliver på 20 minutter, har jeg ret? Ja. Og som I kan se, har jeg lige købt en bil. Den er rigtig god i forhold til den. Det er en cutmaskine. Fordi en cutmaskine, den kan ikke plukke den. Men det kan en bilbot. Køb den, hvis I gerne vil. Eller køb noget andet. Jeg siger bare, bilbot. Bilbot. Så har vi fortsat nu, som I kan se, så starter jeg med tredje boss i stedet for anden. Så det er meget godt for mig, for nu kan I se, at jeg lige får wrecked tredje boss. Hvordan kan du det? Hvordan kan du starte tredje? Fordi at Lille Creeper 4 giver lige et meget godt spørgsmål. Det er fordi, at jeg kommer til boss 5, så starter jeg ved, så skal der mindst være 2 bosser, før jeg kommer til den boss, som jeg kommer til. Så Jeg har klaret boss. Jeg kan ikke helt huske tallet, men jeg starter ved sådan en boss, der er ved sådan en togbaner i en art. det er vist boss 4. Wow. Så hvad? Jeg synes, at vi skulle prøve at få lade Lille Creeper 2 filme, fordi at han er meget hurtigt bedre end os, når vi spiller det her, og han kommer nok til flyvebossen i den her episode, eller måske næste. Som I kan se, er jeg kommet til skjoldbossen den her igen, og han er rigtig hård, fordi hans skjold er rigtig irriterende, hans boble. Men nu har vi bilbot, som plukker ham. Og som I kan se, så laver han lige det mest irriterende angreb, det er Rapid Fire. Men, skal til det bedste er nok, at de bare sparer sammen til nogle gode ting, nogle gode suits, og bare killer de boss, som jeg aldrig har dræbt nogen boss før. Er I med? Pointe. Bare lad dem blive vægt, så meget vel. Og måske spiller vi et andet spil i næste episode, næste video, mener jeg. Jeg laver lige en fejl der, og måske spiller vi det samme spil. Jeg tror, vi forbliver nok ind på Kisi, kan jeg lige skal lige fortælle jer. Det Kisi, det er nok der, hvor vi lige forbliver indtil Lille Creeper 3 skal noget andet. Men ellers så hygger vi os virkelig. Har jeg ret? Ja. Lille Creepers. Yes. Eller har jeg ikke ret? Lille Creeper 1? Jeg har selvfølgelig ret. Jepper. Ja. Og nu kan jeg se, at der er nogle health bots. Jeg tror nok, de giver liv til bossen her. Til vores boss. For det er jo epic. Det skal jo være epic. Det skal ikke bare få sådan noget lore. Med sådan noget lol. Noget. Har jeg ret? For det hedder Epic Boss Fight 2. Og det var... Vores video kommer nok til at hedde Epic Boss Fight 2. Bedste video. God video. Husk at like. Det vil være rigtig godt for. Og husk at subscribe. Ja, smid et like, hvis I rigtig gerne vil have, at vi skal lave en video til. Men noget Epic Boss Fight, hvis I gerne vil have, at vi skal have mere Epic Boss Fighter. Eller hvis I har et nyt spil, så må I godt skrive det i kommentaren. Ja, og måske bliver det noget Kingdom Rush på min computer inde på Kisi. Fordi som jeg har set, at der... Og som I kan se, har jeg lige fået Shelly down.
Og nu skal jeg til... Yetien. Han er rigtig irriterende. Har jeg ret, Little Creeper? Ja, Jepper. den er mega. Little Creeper 1, og det er Yes. Little Creeper 3. Fordi Little Creeper ikke er kommet... Little Creeper 3 er ikke lige kommet til ham. Men det har Little Creeper 1, fordi han har spillet det for sammen med mig. Men vi skal nok klare det. Jeg kommer Altså, til vi at... kan se, at der kommer en ny suit, der hedder Massive. Den køber jeg, fordi nu har jeg mere skjold, i stedet for Totally Non-Derby suit. Så bedre skjold end ikke skjold. Har jeg ret, folkens? Yep. Eller vil I hellere tage skjold, end i stedet for at beskytte, i stedet for bare kunne angribe folk og plukke dem med helvede til? Nej, jeg vil nok det her skjold. Jeg vælger nok at beskytte mig selv, fordi at det er meget mere taktik, end folk tror. Og der lavede jeg jo lige en fejl at komme til at købe 2 Blue Blocks. Og det var vist en dum idé, men nu kan I se, at jeg starter med 4 boss. Og nu rører jeg mit skjold på, når jeg er level 2, og det er rigtig godt. Som I kan se, så holder det længere. Jeg har faktisk gjort det ikke, men det er mere beskyttelse. Og jeg dør af helvede til lige nu. Jeg bliver plukket af helvede til, som I kan se. Jeg er virkelig plukket. Men vi klarer det. Vi kommer ud af det. Lille så Creeper prøver jeg 2. hele tiden at bruge det. Lille Creeper Så 2. prøver jeg hele tiden at bruge et angrebstræk. Men jeg havde bare glemt, at jeg havde skiftet det ud med en Mesosuit. Så ja, fordi at nu har jeg beskyttelse til Yetien. Og det er rigtig godt, når du skal til en Yeti. For Yetien kan noget, der hedder walls. Og de blokerer for dine skud. Men nu er vi kommet til Shelly. Og som jeg kalder ham, fordi de missioner hedder Shelly Down. Så synes jeg, han skulle hedde Shelly i stedet for. Som vi kan se, så prøver jeg hele tiden at bruge et skjold. Men det kan jeg ikke, fordi at jeg har brugt det mod 4. boss, som faktisk var den første boss for mig. Men nu har jeg brugt skjold igen, det er rigtig lort for mig. Fordi at nu er jeg ved at være på spanden. Og nu bruger jeg skjold, så nu kan han så dø. Så nu kan han blive sprunget i luften. Men nu er mit skjold ude. Mit skjold er ramt ud. Jeg vil vælge en steampunk. Jeg vil nok vælge steampunk, hvis jeg kunne vælge en free suit. Så vil jeg sige steampunk. Eller nej, faktisk den der hedder, den med Fire Dance. Er jeg ret, Little Creeper? Ja. Yes, for den er rigtig powerful. Dræbte den ikke 7. boss for dig? Mega hurtigt. Jo, det tror jeg. Så se hvad? Må vi spille videre, og vi er oppe på 17 minutter. Det er nu snart slutter, og så kunne jeg vist spille 5 minutter. Og det var vist lige så jeg kommer tilbage lige om lidt alle sammen. Og nu er jeg tilbage. Okay. Som I kan se, så hygger vi os rigtig meget, og jeg tænker, at måske spiller vi noget Kingdom Rush i næste episode. Har jeg ret, Little Creeper 1? Jepper. Og hvad med Little Creeper 3? Ja. Little Creeper 3 ved faktisk ikke, hvad Kingdom Rush er. Har jeg ret, Little Creeper 3, eller gør du? Nej, jeg har spillet det før. Jeg hørte om det. Ja, han har hørt om det, men han har aldrig prøvet det, så jeg synes faktisk, alle sammen, put det i kommentarerne, hvis I synes, at vi skal lære Little Creeper 3 om det. Little Creeper 2 her, og vi jeg håber, I gider subscribe, og I gider at leave en like, eller give nogle gode kommentarer. Læg et like, hvis I godt kan lide. Leave et like, og vi siger 5 likes før den næste episode. Fordi vi gider ikke få højt op til 10.000 likes, det gider vi ikke, fordi vi først lige er startet. Har jeg ret, Little Creeper? Jepper. Og jeg har lige klaret boss 4 og kommet til Hvis I gerne vil flyveboss. se noget Minecraft PvP, så gå over på Nora.tv. For han spiller Minecraft PvP meget. Han har også tænkt, hvis I gerne vil se Freakyville Kid PvP, så gå ind på hans kanal og lige put en like på de videoer han vil. Leave a like på alles videoer. Yes. Så vi vil rigtig gerne have, at I leave en like på vores video også. Så vi er rigtig glade for. Har jeg ret, mine venner? Ja, jeg skal have en masse likes. Så laver vi en ny video. Så laver vi helt sammen vi laver også en ny video i dag. Det vil være så blandt, så kommer måske 2 videoer hver dag. Undtagelsen i morgen. Den eneste der kommer videoer. Men den eneste der kommer måske 2 videoer. Eller 1. Der kommer videoer. Alle dage. Undtagelsen. Hvad for nogle dage? Torsdag, onsdag. Der kommer videoer alle dage undtagelsen onsdag. For det er mig, der er Little Creeper 2, og jeg har en YouTube-kanal, og jeg har vores kanal. Så der kommer videoer hver dag. Men det bliver ikke altid noget, som de andre de er med på. Har jeg ret? Ja. Ja, det er klart på.
For de andre, de er ikke altid med, og jeg vil gerne spille. Og nu har jeg kan se, at vi har Burger. Battle Radio. Synes I, jeg skal købe den? Eller synes I ikke, put det i kommentarerne til næste video. Så tager vi en omgang til. Og vi er allerede på 20 minutter. Så vi siger, ses alle sammen. Hej. Vi ses i næste video, hvor vi måske spiller Kingdom Rush. Hej! Hej! Hej.